Jeg hedder Hans Larsen. Hvad skal vi kunne? Sociale fællesskaber, det har man jo altid forbundet med nærhed af nogle personer. Og jeg håber ikke, det falder væk, men jeg er fuldstændig klar over, at teknologien vinder mere og mere indpas i vores samfund, også i det sociale samvær. Så jeg tror ikke, vi kommer udenom, at vi en dag er nødt til at kunne det tekniske. For at kunne passe sit arbejde i fremtiden, der er jeg overbevist om, faktisk inden for alle faggrupper, at man er nødt til at kunne nå teknisk, og dermed kunne betjene en computer og iPad og hvad det ellers hedder alt sammen. Det er jeg ikke spor i tvivl om, men i hvilket perspektiv man ser det, det har jeg svært ved at sige, men jeg tror, teknikken vender hurtigt indpas. Ja, det er jeg ikke i tvivl om, uden når man skal kommunikere med det offentlige, så er man piske nødt til at skal sætte sig ind i teknologien, og dem, der ikke vil eller kan, de bliver, om ikke taber i vores samfund, så bliver de i hvert fald hægtet af på en eller anden måde.